Hej og velkommen til 4664. Vi skynder os lige at lave en lille mellemvideo her, hvor vi viser, hvad der sker, når man klarer cellefasen. I se. Herover til siden har vi fået ben! Woo! Vi har fået ben. Woo! Flotte ben. Åh ja, det er så godt. I'm sexy, yeah, no, no. Nu kan vi faktisk også justere vores kropstype. For eksempel kan vi forlænge os selv og, yeah. Og forkorte os selv. Prøv at vise den forlængelse. Okay, se, så hiver vi. Ja. Er den ikke fin sådan her? Der står den sådan til start, ja. Ja. Så har vi godt nok alle celledelene, som jeg løste op fra, men okay. Lad os bare nøbe den ting, vi mangler på. Det vil sige elektricitet. Sådan. Hvorfor ikke bare tage den på? Sådan der. Så ser vi OK, så kan vi lige se filmen. Ja. Vi laver ikke en hel video. Nej. Fordi jeg har lidt småt travlt, faktisk. Ja. Yeah. Yeah. Så kan I se, så lover den lige. Så hernede kan man se, hvilke væsen man kan støde på. Der kom en biki, en ufo, der ligger bla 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 bla, en masse væsener, som ikke kan nå at ramme sig op. Og så kom... Flyvende fødder. Der er vores væsen, der står og kalder. Vender sig om og kalder på resten af sine folk. Biu, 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 woof, ja, stop. Åh, hvor er de søde små unger. Så er de jo op på Jylland. Men vi kan to lige... adventure! Peoples. Ja, vi kan lige vise, hvad man kan. Ja, lad os lige skynde os at klare de første udfordringer. Det vil sige æder og alt det her. Du er en kødæder. Find et bytte for at spise, så jeg burde ligge lige her omkring. Der. Eller der ligger knogler. Åh ja, det er også meget gode. Det kan knogler vi indeholder dele, hvis I venstre klikker på dem. I kan se, der fik vi en fod. Så kan man se. Ja. En sugekop. Mm. Så ligesom i cellefasen, så skal man kalde efter en mage for at sætte den på. Og hvis man har råd til det, selvfølgelig. Så her så et andet væsen. Skal vi angribe? Bare lige lad os lige vælte med det der, til vi har spist noget kød, faktisk. Jeg burde lægge en lig omkring reden. Der! Det er så en af det farlige. Det er så en grimmerian der, som vi er ved at æde. Så, og så skal vi møde en anden art. Det gør vi så til. Og simpelthen den grimme tingest hernede. De vores væsen er utvivlet det sejeste væsen nogensinde. Ja, så vi dræber alle. Der er en grimme, grimme... Ej, den der er faktisk ret cute. Vi dræber den. Ja. Så kan jeg se, hernede har vi bid, og vi har spyt. Spyttet forgifter modstanderen, og bidet skader dem bare. Åh ja, og der er alfahanner i hver eneste rede. Dræber man alfahanden, får man en del. Ret tit får man en del. Plus man kan æde de ting, man har dræbt. Hvor alfahanen? Der! Ja. Er du klar? Ja. Okay. Og så stormet angrebet den også, hvilket betyder, at vi bliver slået ud i kort øjeblik. Men det kommer ikke til at stoppe os. Vi fortager den ting, som var det vores morgenmad, hvilket det er. Der fik vi noget, der kan charmere. Det skal man bruge, når man skal have nye allierede. Det kan vi få senere hen. Og hvor mange? Vi mangler at dræbe en til. Den er der. Og den stormangreb er sikkert. Nej, det gjorde den ikke. Vi æder dit fjæsmakker. Og så hold øje med den der. Når man besejrer det, man skulle besejre, forsvinder arten. Den uddyr simpelthen. Så lad os æde vores sejrsmåltid. Nom, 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 nom. Ej, jeg vil lige prøve noget sjovt. Okay, ja. Nå ja, noget I aldrig må gøre her i. Det er... Og svømme for langt ud. Så nu svømmer vi så langt ud som muligt. I skal bare ud af vandet, så svømmer I. Svømme. Hvad sker der? Oh my god! Fadel. Vi svømmer for langt ud. Og så er vi der. Vi genfødes i reden. Som en lille cute boy. Er den ikke? Men det var den lille kort video af 4664 her. Vi er lige i skole nu,
så vi kan desværre ikke filme længere. Yeah. Og det ser ud til, at vi får vores eksamen. Wee. Hasta la vista, ostehøvle. Og fortsæt god sportdag.